Jamen, velkommen til den her talk med dig, Christian. Jeg kender dig jo ret godt efterhånden, men til dem, som ikke kender dig, vil du lige præsentere dig selv? Det vil jeg gerne. Ja. Det vil jeg gerne. Jeg hedder Christian Daugaard, og jeg er festmusiker og DJ og fotograf. Hvorfor sidder vi her i dag, Christian? Jamen, vi prøver at lave det her format, hvor at det er sådan lidt mere loose, hvor vi egentlig bare sidder og snakker, og det er, fordi jeg selv personligt godt kan lide sådan at høre podcasts, og jeg synes, det er en god måde sådan at lære folk at kende på. Og jeg har jo alle mulige måder, jeg gerne vil sørge for, at folk de kan lære mig at kende på, og der kan man både høre musik og se videoer af den ene eller anden slags. Men det her format har jeg drømt om længe lige at lave, hvor det er lidt mere loose, og hvor vi kan bare snakke lidt løst og fast. Hvad tror du, det giver dine mulige kunder, at de sådan kommer til at mærke dig på den anden måde? Jamen altså, jeg håber, det er noget, at de måske lige kan sætte på, mens de kører bil på vej på arbejde, og jeg håber, jeg kan dele lidt ud af noget af min erfaring og give nogle tips til, at de kan få en bedre fest. Både dem, som ender med at booke mig, og dem, der måske bare er nysgerrige inde på min side. Hvis jeg lige skal præsentere mig selv, så hedder jeg Helena, og jeg er medietilrettelægger her hos Christian. Hjælper ham med diverse ting og SoMe og videoproduktion som det her. Og det er ligesom mig, der kommer til at stille de spørgsmål til Christian i løbet af det næste stykke tid. Så det håber jeg, I vil se med på. Hvis du lige skal starte, Christian, med at fortælle sådan lidt om, hvor du er startet henne i din musikkarriere, din live musikkarriere. Prøv at sætte nogen på, hvordan den rejse har været. Jeg er jo 36 år gammel i dag, og jeg startede med at spille musik, da jeg var helt ung. Hvad har jeg været? 6. klasse begyndte jeg at spille guitar, og inden der har jeg spillet på alt muligt andet, trommer og klaver. Men i gymnasietiden begyndte jeg sådan at lukke til det her med at spille musik til fester. Og i alle årene har jeg spillet dinnermusik, og jeg har spillet i forskellige bands sammenhæng. Og i 2009 begyndte jeg på det her med at blande det at spille dinnermusik og være DJ. Og i 2015 sagde jeg så mit faste job op for at gøre det på fuld tid, og det har jeg så det har jeg gjort lige siden på fuld tid. Og i 2017 kom den her fotogren også på, og så har jeg blandet det at tage billeder og spille musik til fester. Det var egentlig ikke intentionen. Det var ikke derfor, jeg begyndte at tage billeder. Det er fordi, jeg interesserer mig rigtig meget for lys og for studiefotografi. Og det er stadigvæk også meget det handler om med studiefotografi i dag. Men der var bare nogle kunder allerede dengang, der sådan fik færden af, at jeg også tog billeder. Og så kunne jeg ikke lige tage billeder til deres bryllup også. Og så blev det sådan et koncept, der kom lidt ud af det blå, og det er jo noget, jeg laver hele tiden i dag, og det er mega fedt. Jeg synes, det er en god kombi. Ja, fordi du er jo sådan lidt en alt mulig mand. Totalt svejserkniv, og har jo fortid sådan i AV-branchen og arbejder stadigvæk med AV og lyd og lys og visuelle ting. Så jeg synes selv, at jeg er meget godt kort at have med til festen, hvis jeg selv skal sige det. Ja, fordi hvad er det, altså, når du er sådan en alt mulig mand, hvad er det så, der er en fordel? Altså, det giver måske lidt sig selv, men... Jamen, selvfølgelig, når jeg bliver booket til musik, er det selvfølgelig primært musik, jeg sådan har for øje, men der er næsten ikke en fest, uden der også er en eller anden form for projektorafvikling eller noget. Og jeg ved ikke, hvor mange gange jeg har stået, hvor at folk har stået og svedt over, at de ikke kunne få lyd og billede på, og så har jeg kunne komme som den der ekspert, fordi jeg jo nærmest ikke laver andet end arbejde med den slags, og lige kunne hjælpe dem. Så det er en ting, og der er mange andre ting, jeg egentlig forholder mig til på sådan en aften. Det er, jamen, hvordan er lyset i lokalet? Skal det dæmpes, når folk skal til at danse? Have et godt samspil med tjenerne og toastmasterne. Og altså jeg begynder mere og mere at se mig selv som sådan en prøver bare at se festen sådan lidt fra overordnet set, i stedet for kun at fokusere på musikken. Og det er fordi, jeg har selvfølgelig en interesse i, at alle de faktorer, jeg ved, der er med til at bidrage til den gode fest, at de ligesom er i orden. Så
jeg tager gerne ansvar og gør det, som jeg ved, der fungerer. Og tager selvfølgelig al den erfaring med, som jeg har til alle de fester, som jeg er til. Hvad er sådan dit ønskescenarie? Hvad er det for en følelse, du gerne vil give sådan dine kunder, når du er ude både at spille og også fotografere? Altså, jeg kan godt lide at give folk en fornemmelse af, at de har booket en mand med noget kapacitet. Og det kan jeg egentlig godt sige sådan med rank ryg efterhånden, at det har de, fordi hvis vi lige ser bort fra coronapandemien, så har jeg jo været til 100-120 fester siden 2015, og inden da også spillet rigtig, rigtig mange fester. Så jeg har set altså alle mulige former for fester, men også lært, hvad det egentlig er, der går igen fra fest til fest, for der er rigtig mange ting, som er det samme. Selvfølgelig har festerne udviklet sig og anderledes, end de var, da jeg startede, men alligevel min drivkraft i alt, hvad jeg laver generelt, men specielt også med festmusik, det er, at jeg gerne vil gøre det bedre hver gang. Det er det, altså udvikling er derfor, jeg står op om morgenen. Det er derfor, at jeg glæder mig til at komme på arbejde. Det er fordi, jeg lærer noget hver gang, og jeg tænker, okay, det her det var fedt. Hvis jeg gør det igen næste gang, hvad sker der så? Eller jeg prøver at tage nogle erfaringer med. Så det er også derfor, jeg egentlig synes, mit job stadigvæk er spændende, og fordi at jeg stadigvæk kan se rigtig meget udviklingspotentiale. Jeg har jo også, som årene er gået, har jeg jo hele tiden koblet flere ting på, både for at fastholde min egen sådan, jeg kan elske udvikling, så der er jo, jeg har fundet på det her quiz-system, som der er mange fester, som bruger mig til også. Det er mest firmafester godt nok, men kunne også sagtens fungere til en privatfest, hvor jeg har bosser-knapper med og laver musikquiz, om folk går helt amok til det, og det er super sjovt. Og så har jeg min selfie-box, som jeg selv har udviklet, min egen produceret. Al respekt til dem, der også sælger selfie-bokse. Nu har jeg jo bare foto så meget ind på livet, at jeg synes godt, at jeg kunne lave en, der var endnu federe. Så jeg har lavet min helt egen, som synes jeg selv er mega fed og tager nogle rigtig gode billeder. Så den har jeg jo også med til rigtig mange fester. Jeg har projektorer, man kan lege, som jeg tager med, som siger, okay, man skal ikke stresse over, at tingene ikke virker, eller hvad kommer man ud til, eller man låner en. Altså, folk har noget med, som ikke nødvendigvis er optimalt. Jeg synes, det er synd, fordi der tit er der brugt rigtig meget krudt og energi på at lave videoer til bryllupper og alt muligt, hvor hvis så ikke lige lyden er i orden, eller hvis ikke billedet folk kan se ordentligt, hvad det er. Sådan noget. Jeg har købt udstyr, som jeg kan stå indenfor, som jeg ved fungerer, som jeg kan tage med. Men det er også noget med at holde et eller andet form for momentum, eller sådan, altså der sker jo en udvikling hele tiden på live musikscenen og musik til fester og sådan noget. Men du har brugt noget tid, ved jeg i hvert fald, på at bygge din virksomhed op omkring, at jamen, der er altid noget, du kan udvikle på, og altid noget, du kan tilbyde dine kunder, som giver mere værdi på en eller anden måde, ikke? Det er en blanding af, altså selvfølgelig er jeg musiker og DJ og fotograf, men jeg er også iværksætter og selvstændig. Og jeg har selvfølgelig også, udover at jeg dyrker og bliver bedre til at spille musik, så har jeg selvfølgelig også en interesse i, at folk de booker mig og betaler mig for den ydelse, som jeg kommer og leverer. Så det går jo lidt hånd i hånd i, at jeg jo godt kunne se, at da jeg begyndte at lave min kombination med live musik og DJ, så var der mange konkurrenter, der godt kunne se, okay, det havde jeg sådan okay meget succes med, og så begyndte de at lave samme kombination, og fair nok, that's the game. Men så har jeg bare hele tiden brændt for at sige, fint nok, men folk skal bare vide, at jeg er trods alt den bedste til det. Fordi jeg er den, der har gjort det mest, og hele tiden går op i at forbedre mig. Og når det så er sagt, jamen, så er selvfølgelig også nogle af de tilkøbsmuligheder, som jeg har, er jo også ligesom for at sige, at okay, der er så mange fede ting, som folk kan få med, hvis de booker mig, at det er kun mig, der har det. Selvfølgelig kunne man få mange af de samme ting, men det er bare til nogle helt andre priser, hvis folk skal ud og lege det alle mulige steder. Og der er også noget komfort for gæsterne i, at
jeg ligesom pakker min bil og har det hele med. Jeg kommer jo altid, inden gæsterne lander, så der er mange ting, jeg ligesom kan stille op på forhånd og sørge for at er klar, og jeg garanterer, at det bare spiller, fordi jeg ligesom er til stede, og skulle der gå noget galt undervejs, så fikser jeg det. Nu har du været i gang i, hvor mange år siger du har spillet? Jamen, altså, det er jo snart 10 år på fuld tid. Ja, 10 år. Og plus alle mine tider op gennem nullerne, hvor jeg spillede i partybands, og startede jo som 17-årig med at spille partybands til fester og sådan noget, så altså, det er mange år. Ja, og der er jo sket noget på de år også. Hvordan kan du se, at sådan, det har udviklet sig for dig også? Altså, der er sket meget på den måde, som man danser på, for eksempel. Der er slet ikke den samme form for pardans. Altså det der med at se to, der ikke nødvendigvis lige er kærester eller mand og kone, som danser sådan traditionel pardans. Altså, det findes måske stadigvæk for sådan 50 plus alderen, der gør man det stadigvæk, men alt under det, der er det ved at være passé. Ja, altså, så er det bare sådan en almindelig dansegulv. Jamen, så står man i en rundkreds og laver, altså det er jo ikke, man kan sige, for mig handler det bare om, okay, så længe folk interagerer med hinanden, og om de så står 2 eller 3, 4 mænd og med armene over hinanden og synger med på et eller andet, eller om de står i en rundkreds, og så er der nogen, der står inde i midten. Altså, tingene er bare blevet anderledes, og det er en fact, og det kan jeg tydeligt se. Og der er også ligesom, der er ikke det samme altså, hvad hedder det, man kan ikke fylde et dansegulv på samme måde, som man kunne før. Det er ligesom, der er sket en anden barriere i, at folk skal overvinde meget mere af sig selv for at komme på dansegulvet. Okay. Hvorfor tror du det er sådan? Jamen, hvorfor er det sådan? Det er bare meget spændende. Ja, men det er super spændende, og det er jo også noget, jeg egentlig har dyrket rigtig meget, og sådan at stå og jagte. Jeg laver ikke andet end at kigge på folk, og jeg har altid dyrket meget at lære forskellige persontyper at kende, og det som jeg jo også har fundet ud af, det er, når man har en fest med 50-60 mennesker, så er der altid sådan de samme typer, og de samme, og de kan alle sammen bidrage med noget godt til festen, og der er også nogen, der selvfølgelig lige skal arbejde lidt mere med. Men det er min force er helt sikkert, at jeg er vant til at arbejde med mennesker i flok. Og det er den styrke, som jeg synes, jeg har fået, at det ikke bare er, at jeg sidder og har lært nogle numre, som jeg sidder og spiller. Det er, at jeg forholder mig til, hvordan påvirker de mennesker, som jeg arbejder med. Hvordan ved jeg, at det kan bidrage til at skubbe den i den retning, at de ender med at sidde og synge med. Og så kan man sige, jamen, er det et mål, at folk skal sidde og synge med? At det jo ikke er nogen fællessangsting. Nej, det er det ikke, men hvis de giver så meget af sig selv, at de rent faktisk godt vil sidde og udstille sig selv over for nogle mennesker, som de måske ikke kender særlig godt, hvis de så giver så meget af sig selv, at de sidder og synger med, så ved jeg, at så er der også stor chance for, at jeg kan få dem på dansegulvet, fordi så er de i den rejse i, at de giver slip på deres hæmninger, og når jeg har en hel middag til at sådan ligesom varme folk op til at komme i det gear, jamen så er der også større chance for, at når vi når på dansegulvet, at de så har så meget tillid til mig og til det rum, de er i, at de også tør give noget af sig selv på dansegulvet. Så altså, det er noget, jeg dyrker sindssygt meget, og stadigvæk tænker jeg bare at blive ved med at kan blive klogere på, men efterhånden synes jeg, at jeg har regnet den meget godt ud i, hvordan kan jeg skabe nogle rammer og skabe en forudsætning for, at det ender med altid at blive en god fest. Hvad er drømmen sådan for dig med det her koncept? Er der nogen sådan fremtidsplaner? Jeg har aldrig haft noget end goal. Mit foretrukne scenarie, det er altid at være i proces. Fordi når jeg har nået et eller andet, så det er fedt at have nået et eller andet mål, så har jeg allerede, inden jeg nåede det til, så har jeg allerede sat mig et nyt mål. Så jeg synes bare, at processen er super fed, og jeg synes, det er fedt at hele tiden blive klogere, og jeg synes, det er fedt at få mere og mere tilfredse kunder, fordi man forstår at ligesom næle den mere hver gang. Og det er klart, at jeg er også blevet
altså kan jeg jo så godt sige, som det er, jeg er også blevet en dyre herre at få med til fest, end jeg var for 10-15 år siden. Men det er jo også i tråd med, at jeg er blevet så meget bedre til det, jeg gør, og med 99% sikkerhed gå ud og lave en succes hver gang. Og det gjorde jeg altså ikke for 10-15 år siden. Der lavede jeg fejl. Og det skal man også bare forstå, at pris og kvalitet hænger jo bare sammen, uanset hvad man nu vælger at få til sin fest. Om det er maden, man går på kompromis med, eller det er festlokalet, så er det bare alle sammen nogle parametre, der gør, om det bliver en god fest eller ej. Hvordan sådan, vi har jo snakket meget om det der med, at det godt kan være sådan lidt, altså udefra kan det godt være sådan, eller altså, at det er mere upopulært at bestille sådan en som dig til fester, eller i hvert fald altså en live-musiker til fester. Hvad tænker du om det? Altså jeg hører mere og mere sådan på vandrørene, når jeg snakker med restauratører rundt omkring og med andre musikere rundt omkring, at det bliver mere og mere en tendens, at man godt kan holde en fest, hvor man bare har en playliste til at køre. Og det er selvfølgelig også i takt med, at verden har udviklet sig, at det er nemmere at streame og have altså alt muligt online musik, man bare kan hente ned. Bevares, det altså Spotify var det i starten af 10'erne, det er sådan for alvor begyndt at vinde ind. Så den udvikling, som der har været der, det er helt sikkert noget, som folk siger, nå jamen, vi kan bare sætte en playliste på selv, og så kan vi spare de penge. Og fair nok, jeg har ikke prøvet at være til en fest, hvor at man gør sådan. Jeg er af gode grunde, er det ikke så mange fester, jeg kommer til, hvor jeg ikke selv skal spille, fordi jeg spiller så meget, men det, som jeg kan sige i forhold til det, er, når jeg nogle gange pakker sammen om natten og er færdig med DJ's, så er det, at folk selv sørger for at have en playliste, fordi der lige er den hårde kerne, som ikke nødvendigvis, de vil gerne fortsætte, men de har bare brug for, at der er musik. Altså, når jeg ser, hvordan det fungerer, og hvordan man hører en halv sang, og så er der nogen, der vil, vi skal lige høre den her, og nej, altså, hvorfor hører vi, altså, det bliver noget rod, kan jeg godt være. Der er altid nogen, der overtager playlisten. Der er nogen, der overtager playlisten, og der er ikke den samme respekt for dem, som så går og vælger en sang. Folk har mere respekt for mig, når jeg står og er DJ, end når det bare lige er gæster. Og når det så er sagt, så har jeg jo selvfølgelig også for øje at sørge for at ramme så vidt muligt, at det skal være en fest for alle gæster. Og det er en udfordring til familiefester, fordi det jo typisk er fra unge til ældre, og de kan ikke nødvendigvis lide den samme musik. Så det der med at prøve på en eller anden måde til gode se alle, det er den største udfordring. Og den viden, sådan taget i betragtning, er jo også noget med, hvis folk sidder og skal lave en playliste på forhånd, lad os nu bare sige, at man skal lave en playliste til sit eget bryllup, hvor man ikke vil have sådan en som mig til at komme. Hvad er det så, man skal tage højde for? Meget af det, som jeg tilbyder, det er jo timingen. Det er jo, at den sang, som jeg ved, der lige kan vende stemningen, den kommer på det helt rigtige tidspunkt. Ja, så overblikket også jo, ikke? Overblikket sidder og kigger på alle gæster, plus at der er noget ansvar i, at man ikke sidder som brudepar, eller vært, som man nu, uanset hvilken fest man holder, at man skal forholde sig til, hvad er det lige, der bliver spillet, eller skal musikken stoppes, når der så er taler, og hvem skal stå for det? Altså, jeg kan sagtens forstå, hvis man vælger at spare de penge, men jeg kan også er super glad for, at jeg lige nu sidder og 2 år frem i tiden og booker jobs i 2026, fordi at folk godt kan se, at det jeg kan bidrage med, det kommer helt sikkert til at kan gøre en forskel for deres fest. Så jeg bliver ikke lige arbejdsløs de næste par år, men jeg kan da godt sådan ud i fremtiden sige, okay, men, hvordan ser det ud om 5, 10 eller 15 år for min branche? Og det er derfor, jeg bare hele tiden vil udvikle mig og sige, okay, hvordan kan jeg bare sørge for, at jeg bliver nærmest helt uundværlig til en fest? Altså, hvordan kan jeg bare sige,
Og det er også derfor, om jeg spiller guitar, om jeg spiller klaver, om jeg er DJ eller synger live til dans, altså det bliver mere og mere, jeg vil hellere have folk tænker på, okay, de stoler på, at jeg nok skal løse opgaven og skabe en fest, og så har jeg nogle forskellige strenge at spille på, sådan i gåseøjne, i hvordan ved jeg, hvad der kan virke. For jeg kan jo godt finde på, hvis jeg føler, der skal noget, hvis jeg står som DJ, og jeg bare, der skal noget andet til, så slukker DJ-pulten og tager min guitar, og så er der bare fuld fællessangsagtig musik, eller sådan et værtshus, og John Mogensen og Bamses Venner, og så får jeg lige folk på gulvet til det, og så har der lige været 10 minutter skift, hvor man bare lige renser luften og får noget helt andet, og så kan jeg måske komme tilbage til. Så det er mere sådan, jamen, altså, og om det så er nogle specifikke numre, jeg spiller, eller vi som brudepar kan bedst, vi er super vilde med det her, så det vil vi gerne høre, jamen, fint nok, men er det ikke federe, at man kigger, at alle gæster har det godt til deres fest, og de bare hygger sig, der er god stemning, god energi, frem for at man lige skal høre sit yndlingsmusik den aften. Så der er noget, og heldigvis synes jeg også, det er den tendens, at jeg oplever, at der er super stor tiltro til, hvad jeg leverer, når jeg kommer ud. Jeg kan godt finde på at spørge folk, hvis I har noget, I gerne vil høre, nogle særlige numre, det kan være, der er et eller andet, okay, den mødte vi til hinanden til på et eller andet diskotek, eller det har altid været vores fælles kærlighedssang. Så skal det selvfølgelig spilles, det er klart. Men jeg oplever helt sikkert, at folk overlader det til mig, fordi de stoler på, at det er mig, der har styr på det der. Men det er også det, du har slået dig selv op på i mange år nu, at altså, det du sælger, det er jo ikke nødvendigvis kun en musikoplevelse, det er jo også den der tryghed og det overblik. Altså så er det jo også, når man har, altså det er jo det, man betaler for, så er det jo også rart at kunne sådan skubbe sig selv væk fra det, ikke? 100%, så jeg er også nogle gange lidt, altså jeg skal lige spørge sådan, hvis jeg spørger gæsterne eller kunderne, så er det sådan lige med den der med, at de er selvfølgelig velkommen til at byde ind, men de må også gerne bare overlade det til mig. Ja. Og det er også bare fordi, ja, det er dem, der betaler, det er deres fest, selvfølgelig har de noget at skulle sige, at skulle have sagt. Men lad os nu sige, at der var en situation, hvor at de var helt vilde med Depeche Mode. Det er et meget godt eksempel. De elsker det, vi skal bare kun høre Depeche Mode. Det er altså et band, som deler vandene. Der er nogen, der rigtig godt kan lide det, men det er ikke det, der fylder dansegulvet. Når jeg så står som DJ og spiller Depeche Mode, og der ikke er nogen, der danser til det, er det så mig, der er en dårlig DJ, eller er det brudparret, der har en smag, som måske bare ikke lige rammer alle? Er det så federe, at man vælger noget musik, som siger, okay, det kan godt være, at det er ikke lige det, man lige er sin favorit top på Spotify derhjemme, når man hører, men det er til gengæld noget, som samler folk, giver en fællesskabsfølelse, alle kan synge med på, alle kender, god energi, gode rytmer. Så det er sådan noget, jeg sådan, altså generelt begynder jeg mindre og mindre at forholde mig til, om det lige er 80'er eller 90'er eller 0'er, men mere, hvad er det for nogle rytmer, hvad er det for en energi, er det en glad, positiv vibe, det giver til rummet. Og det her med at veksle i rytmer, så er der også sådan noget, fordi folk bliver påvirket sådan rent i kroppen med forskellige rytmer. Så altså, det er, jeg kunne snakke meget længere om det emne, men det er bare vigtigt for folk, at de skal vide, at det er i hvert fald noget, jeg tager super seriøst, og jeg selvfølgelig lytter til, hvad de har inputs, og så tager jeg selvfølgelig også mod ønsker på aftenen. Altså der er rigtig meget, altså jeg oplever, jeg har mange gode snakke med gæster, og det er også, jeg prøver at lave min scene så åben, at folk skal føle, de er velkommen. Altså jeg har altid sådan den der gamle festmusiker i baghovedet med sådan 2 keyboards op, og sådan laver sådan helt fort rundt om, så man næsten ikke har lyst. Altså der prøver jeg virkelig sådan at være sådan åbne op og imødekommende og snakke med gæster, og så kommer de og kender du ikke den, og kan du spille den? Og så giver det selvfølgelig også mig noget input til, okay, fordi jeg kan godt kende de fleste typer selskaber, men jeg skal lige lære selskabet at kende først. Der er rigtig meget, jeg sådan kan aflæse af,
hvordan er de klædt, og hvor er vi henne i landet, og hvordan er deres attitude. Altså der kan jeg egentlig sige meget omkring deres musiksmag allerede der. Men jeg kan selvfølgelig blive overrasket. Men hvis jeg står og spiller som den første halve time som DJ, hvis jeg ikke får nogen respons, hvis jeg ikke kan trække folk på gulvet, jamen så spiller jeg i øst og vest og rammer noget, så er vi 90, og så er vi 80, og så er vi noget nyere. Og så jeg er jo nødt til at prøve et eller andet for at se, om jeg kan få aktiveret folk. Så derfor er det også rigtig fint, hvis folk kommer og ønsker nogle numre, så får man nogle gode snakke, og måske kan spore os lidt mere ind på, hvad er det rent faktisk, de godt kunne tænke sig. Men det er også det, vi har snakket meget om, det der med, at det kræver også en menneskekender, altså at have det erhverv, du har, både på foto og på musik. Det gør sådan, det. Og det krydser jo på en eller anden måde, ikke? Det krydser super godt, især når man kommer ud til en fest, hvor man altså vildt ikke kender nogen, udover man har snakket en gang med et brudepar eller en arrangør, ikke? Og jeg tror bare, at jeg føler mig så godt hjemme til en fest efterhånden, at det er jo min arbejdsplads, så jeg har indrettet mig jo. Det er også derfor, jeg altid er sådan primært stille op på samme måde, fordi så ligesom, det er mit space, og det er ligesom at komme på mit kontor-agtigt. Og så spiller jeg også rigtig mange af de samme steder. Selvfølgelig er jeg også mange nye steder, men så jeg tror bare, at jeg føler mig godt tilpas til fester, og den energi, og den... Jeg vil gerne... Altså jeg står jo også selv og danser lidt med, når jeg står som DJ. Det er fordi, min energi skal bare ud og resonere med dem, som sidder. De skal kunne se, at altså, jeg skal have min energi og den lyd, der kommer fra mit anlæg til at, ligesom at sprede sig ud i rummet. Ikke? Så det... Det er en kunst at stå og være, uanset om man spiller med band eller med DJ eller hvad man gør, så er det der med at aflæse en stemning og forstå et rum, og det er noget af det, der kommer med erfaring. Ja. Fedt. Jamen, jeg tror, vi er ved at være ved vejs ende i det her første lille afsnit af det her nye format. Vi kom lidt rundt, og jeg synes, det var meget hyggeligt. Altså, jeg kan jo snakke om det her i 1000 år, og jeg synes, vi skal prøve at tage nogle andre emner op, hvor vi går specifikt ind i nogle ting, og bare så må vi lave nogle overskrifter på de her forskellige afsnit, man ligesom ved, hvad det handler om. Men som en første afsnit er vi noget godt rundt. Er der noget, du her til sidst sådan vil have, at dem, der ser det her, skal tage med videre fra det her afsnit? Altså, jeg synes, at man... jeg håber, man har fået lidt mere indsigt i sådan festen set med mine øjne. Både sådan rent musikalsk, men også i forhold til, hvad betyder det rent faktisk, at man har en erfaren mand, som kun har det fokus til festen og bidrager med god energi, musik. Det håber jeg, at man godt kan se værdien i. Og så så håber jeg selvfølgelig, at man har lært mig lidt bedre at kende, og det kommer man helt sikkert til igennem de her afsnit. Og så er man jo altid velkommen, det skal man også bare vide. Man må altid ringe eller skrive til mig, hvis man har spørgsmål. Man skal ikke brænde ind med, eller vi er faktisk lige i tvivl om, hvad tænker han om det, eller hvis der er noget, der gør lige tunge på vægtskålen til, om man booker mig eller ej. Altså, man må altid gerne ringe og skrive. Så det skal man bare vide, det er man velkommen til. Fedt. Så skal vi runde den af? Yes.